Så ja, jeg har taget et lille spring her. For ja, jeg mistede noget med en halv times optagelse sidste gang jeg optog, fordi at min kat sådan fandt frem til stikkontakten, min computer er koblet til, og fik den slået fra. Så det jeg var i gang med at optage på det tidspunkt, det mistede jeg så. Dejligt nok, men ikke noget jeg kunne gøre ved det. For ellers vil jeg ikke sidde og sige det her lige nu jo. Jeg havde ellers nok to utrolig gode kampe, hvor jeg kan huske, at jeg vandt en af dem utrolig heldigt. Og det er nok det, jeg er mest ked af, at jeg har mistet den ene kamp i hvert fald, for den var altså virkelig god. Det var den altså. Men intet vi kan gøre ved det nu, vi er nødt til at fortsætte med det, vi har med at gøre nu, og det er jo det her. Og en puzzle mere, som jeg ikke ved, hvad man skal gøre med overhovedet. Det skal ikke skubbe stjernet, så jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvad det er, vi skal med det. Nå. Lige meget så. Det kan være på i den kære retning. Eller nej, det er faktisk ikke. Ah, det er en lydfil, oh my god. Ice of Sherbert Desert. Ja, ja. Nå. Der var ikke mere at komme efter her, tror jeg, så vi skyder bare selv videre her. Flere puzzles, som jeg ikke... den er der faktisk et formål med. Jeg skal bare have den op på den grå ting der. Hvad? Virkelig? Jeg har siddet i, hvad? 10 minutter på at løse den her, og så var det bare sådan en lille simpel ting, som jeg ikke engang selv indså før nu. Nej, hvor skammer mig. Interessant. De dåser der. Nej, der var en lootbox der. Nej. Tilbage igen. For hvad det gives den? Hvor er det snedigt af dem ikke at lade en drejkamera af det her. Det må jeg altså sige. Hey, flere af de her puzzles. Wow. Er du så færdig, mand? Haha. Hvordan skal jeg ud for den her? Skal jeg komme her? Ej, jeg ved, at den er forfærdig nu, faktisk. Nu skal jeg samarbejde med de her to, jo. Skal jeg hen til den røde der. Det gør jeg ved at skubbe herfra. Så jeg skal have den herhen. På en eller anden måde. Kun en at gøre med, ikke? Ja, det har jeg. Åh gud, det kommer til at tage noget tid, det her. Nej, det var ikke den vej, du skulle. Oh my god. Kom nu. Der. Controller, please. Nej, det er besværligt. Det er godt nok besværligt, den der. Skal jeg have den tilbage igen?
tilbage igen nu. Fordi så skal den derhen. Så skal den tilbage igen. På den blå. Kom nu. Er du gal, man, jeg havde den her controller her? Så skal den derop. Og så derop. Så skal vi ikke have den tilbage igen. Nu skal den bare fjernes, hvis jeg kan få controlleren til sådan en arbejde med mig. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tog. 5 minutter, tror jeg, sådan cirka. Kan vi snart komme ind i en kamp eller sådan noget, faktisk? Jeg gider ikke have min hjerne til at vride så meget. Hallo? I can't tell if that's the same rabbit or two neighbors trying to avoid each other. Godt spørgsmål, faktisk. Jeg mener, jeg tror, det er den samme. Jeg tror, der sådan er en trappeopgang til det der. Og en trappe nedgang, når han går ned her nu. Han gør det utrolig hurtigt dog. Så jeg tror faktisk bare, det er to rabbits, der er. Der er jo mange rabbits herude, så det er garanteret bare den samme. Eller ikke den samme. Det er garanteret bare to eller 200. Jeg ved det ikke. Det er lige lidt en bosskamps-level. I hvert fald et godt scene. Icicle Golem. Effective Icebreaker. Lidt. Åh, den drikker bare også, hvis man skulle blive tørstig. Smart. Iskoldt. Nej, det er Peach. Hvad laver hun her? Åh. Sådan, Peach. Fedt. Har vi Peach på holdet, ser det ud til? Tror jeg. Men det ser ud til, at vi har mistet Mad Rabbit Mario. Ja, jeg tror, han har taget Rabbit Mario til fange nu. Hvad kan Peach så gøre? Hun har en Rabban! What? Hun har en lille Rabban! Hvor er det dejligt! Kan jeg sådan gå ind og lære lidt om Peach, og hvad den her Rabban faktisk gør? Darkus. Der står ikke noget om, hvad den gør. Nå, det må vi lige ved at lære hen ad vejen. Så kan jeg beskytte dem her. Og det er det Super Saiyan. Ser du ud til. Cool. Okay. Jeg skal bare klare bossen her, ser det ud til. Og han er den eneste, der er på banen lige nu. Jeg tænker, jeg får... Rabbit. Luigi, der bevæger sig først, måske. Og den beskytter sig bare, ja. Og jeg kan ikke dobbelt dash. Så meget for det. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, den gør modstanderen der, jo.
500 HP. Kan rykke sig 7 celler. Han har en hammer, han har cover, whiteout, rocket freeze. Jeg ved det faktisk ikke. Fik en 7 HP igen eller sådan noget. Og så kan jeg ramme det herfra. Ikke få i deres kraft. Ja, der var bare skyde dig. Critical. Ja, der er bare brugt ned. Skyde bare ned og sidde. Jeg tog stadig skade af, sådan. Nå ja, aktiverer bare den her. Aha! Ah, det er ligesom en granat, det her ser ud til. Som man godt kan ramme med. Ah, det er en granat! Frag out! Eller dug out! Au! Hjernefrys! Hvor skal du hen, marker? Headshot. Jeg ved ikke, om det er det der frys, der gør faktisk, hvis jeg skal være fuldkommen ærlig. Ej, jeg kan ikke bruge mine abilities til det til. Jeg troede, den var inden for rækkevidde. Den store tål, de der er inden for rækkevidde, men resten er ikke inden for rækkevidde. Fedest. Går lige her med hjernefrys. Du er i dækning. Snyde pels. Bare herhen, tror jeg. Jeg skulle aktivere den her først, men jeg er ikke særlig dygtig. Værsgo.